Hvad så det altså om, det er Covetas og Nufi her, og vi er tilbage med noget mere Egg Wars. Og vi spiller Dwarven. Og det bliver godt. Hvad så det er, Covetjan? Ja, hvis I ikke skulle bemærke det, så er min stemme ikke så godt kørende i dag. Men det må I bare lige bære over med. Så sidder der nogen derude og tænker, hvad der er anderledes? Ikke noget. Det er sådan, jeg lyder normalt. Det er sådan, jeg lyder normalt. Nå. Den er på vej til at gå i overgang. Du er også lige i aldersgruppen der. Gruppen? Aldersgruppen? Alders? Du er lige i alderen til det. Det er nok mere rigtigt. Prøv igen på dansk. Det kan jeg ikke. Nej, det tænkte jeg nok. Det snakker jeg ikke. Vi skal have dækket vores æg, og det skal være hurtigt. Der er nogen på vej herover. Vi spiller i 1,9, hvis nogen skulle være i tvivl, så det er... Så det er ikke særlig nemt at gøre det forbi. Spitting bars. Hvad sagde du? At jeg har fyreri med. Okay. Kan du så ikke lige komme forbi og afrime den? Der er nogen her. Fryser? Du bliver nødt til at tage en af dem ud. Jeg har skubbet to af dem ud. Så har du taget den anden? Nej, der er en til. Nej, der var jeg. Jeg tror, vi er døde. Nej, for der var ikke flere. Okay. Den ene faldt vist bare ud over sig selv. Altså, det forklarer en del, vil jeg sige. Ja. Han var fjollet. Tager vi lige ham her? Jeg tager ham bare. Det er fint. Okay, hende der, hun har købt et svær. Åh, de kommer igen. Ja, det er jeg godt klar. Ja, det skulle vi nok lige have tænkt lidt på, fordi nu bliver de svære at slå ud. Vi skal slå dem ud til at starte med, ellers skal vi bare være. Okay, ja. Tager du ham der, fordi så kan jeg lige løbe over. Jeg troede, det var vores. Men det tror jeg også. Jeg kan ikke tage ham her ud. Jeg er faldet ned, og han kan slå vores æg i stykker, tror jeg. Og vi kan bare dræbe ham. Ej, hvornår dør han? Han har også taget en masse fall damage. Sådan der dræbte vi ham. Fjerner lige. Men problemet er bare, at de kan blive ved. Så hvis du lige gør det der... Jamen, der er en på vores hold, der har et svær, som virkelig ikke kan finde ud af at bruge det. Men han tror, det er 1,8, tror jeg. Det er altså vildt, det stadig ikke er gået op for folk, hvad forskellen er. Er der en forskel? Johnny. Lerenda Estamoluka, har du tjekket, at der ikke er kommet en over? Fordi jeg synes, at jeg så en, der gik over. Well, det svarede mit spørgsmål. Jamen, der er ikke nogen grund til andet. Altså, vi dør ikke igen. Nej, hvad skal vi Jeg har ikke været død endnu, lad mig sige det sådan. Jeg har været en idiot. Igen? Nej, bare en enkelt gang. Nå, okay. I den her video. Okay, ham der, han er på pletten. Okay, hvem er den idiot, der ikke har opgraderet vores Iron Generator endnu? Ja, det er dumt. Det er jo vanvittigt dumt. Det er meget dumt. Jeg har taget Iron med, og jeg er ikke opgraderet den, men jeg gik ud fra den første, der var der, gjorde det. Men tydeligvis ikke, og nu kommer de igen, og jeg har ikke noget våben. Nej, men jeg skal nok være din Guardian Angel. Nej, eller jeg ved ikke, om det var et nej, men der var en fra vores hold, der lige hoppede ud. Nej, jeg tror, det var en for dem. Er du sikker? Ja, jeg er rimelig sikker faktisk. Det tror jeg ikke. Der var en, der hoppede. Ja, jeg er ret sikker på, at det var dem. Han prøvede at tage hoppet over på deres, jeg ved det ikke. Men jeg er ret sikker på, at han var gul eller orange eller hvad. Nej, fordi det er den samme person, der har været død to gange i streg. Kona? Så der er ikke... Hvad? Det kan I svare på derude. Gul eller rød eller orange? Jamen, jeg tror måske ikke, der var nogen alligevel. Nå, jeg så også, der faldt en. Jamen, ifølge chatten er der ikke sket noget. Han har men været godt af dem. Hvad er det der for et navn? Meryl... jeg tænker, vi køber ind til, vi kan gå over og flække deres æg nu, hvor de har generet os så meget. Ja, de har heller ikke rigtig fået bygget noget op, fordi... Altså, de har ikke sådan ting og sådan noget. Nej, vi har ikke rigtig noget at miste alligevel, fordi vi ikke har nogen ting, fordi vores hold ikke rigtig har været et hold. Jeg ved ikke, hvad ham det han laver. Han tror bare, det er gået på at genere os. Og så vil han lukke os ud, som om vi går herud tættere, mate. Ikke på egen fri vilje. Nej, ikke egen fri, John. Jeg har set, der var en, der blev kendt. Ja, vi er de eneste tilbage, så jeg tror altså, vi har en infiltrerende infilter, medmindre nogen af vores er gået over. Hvad snakker du om? Vi er kun os to. Ja, fordi en af vores lige er død. Ja. Jeg was killed by a Nufi boy. Jeg har lige dræbt en åbenbart. Skal vi prøve at gå derover, eller? Det kan vi godt. Jeg ved bare ikke lige mit sådan stof. Hvordan det står. Jeg har ikke nogen blokke. Nej, det er ikke så godt. Men det er fint nok. Det er faktisk fint.
delfin, som man siger. Der hvor jeg kommer fra i hvert fald. Og ja, så han går efter dig. Han kommer efter dig. Det er godt. Stærkt, Kobe. Fordi, ja, jeg ved det godt. Nu kan vi nemt tage dem ud i hvert fald. Okay, du tager ham den ene, så tager jeg ham den anden. Det er en god taktik. Der er en, der har købt iron svær. Ja, jeg kan godt gå hen og dø faktisk. Det gør du ikke, nej. Det gør jeg. Lad være. Hvis jeg kunne ramme, så er den der. Døde han? Ja. Godt, jeg slet ikke noget. Så er der kun top floor tilbage. Alle har mistet ikke. Yes. Vi skal bare ikke dø. Så det er en super akavet runde, det her. Okay, hvor siger du, der en tilbage? Jeg ved ikke, hvor han er, men han hedder top floor. Nå, jeg tror, jeg kigger op. Jamen, han hedder det. Men jeg tænker umiddelbart, at de er gået den her bagomvej over til grøn. Ja, okay. Nå, det er en interessant runde, det her. Nu er det bare, hvem der kan leve længe. Jamen, så lad os gå over til grøn, fordi de er helt elimineret, og så har de en vej ind til midten. Ja. Yep. Jeg tjekker altså lige top floor, om top floor skulle være på top floor. Ah, snedigt. Top floor gemmer sig ikke på det her top floor. Jeg tror heller ikke, han gemmer sig på det andet. Jeg har noget guld. Jeg tænker umiddelbart, at jeg kan købe lidt armor. Jamen, jeg tænker også, jeg har 20 stykker, så jeg tænker også, at jeg måske skal lave et eller andet spas. Altså, det kan næsten bedre betale sig at købe armor, end det kan betale sig at købe våben, fordi at det eneste forskel på økseren, det er, at det slår bare lige lidt hurtigere. Jamen, og hvis man kan finde ud af at bruge dem alligevel, så gør det ingen forskel. Og jeg var en idiot. Jeg kom til at købe en hat. Åh, men du er da en hat. Topfloor var... Topfloor dræbte en. Okay, det gør det interessant. Vi er faktisk bedst stillet lige nu. Fordi det havde jeg ikke lige set komme, da det var vi fik mistet vores ægge. Nej, skal vi ikke gå ind til midten? Går til grøn. Der er en, der har skrevet Udostein deadmatch. Så bliver det ikke vildt over. Skal vi ikke gå over til grøn nu, Andreas? Jo, men det kan vi godt. Jeg smutter lige hurtigt nogle bukser på, så... Sådan der. Så jeg bliver lige smuttet på. Vent, jeg skal købe noget mad. Ja, det vil egentlig også være en god idé. Køb også et bedre økse. Altså, du har kun en træøkse, ikke? Jo, den er faktisk ved at gå i stykker. Ja, jeg kan godt købe dig en ny, hvis der. Hvad kan du købe? Hvad har du tilbud? Sten. Dr. Stone. Der er en af dem, der er gået over til blå, tror jeg. Der bag dig. Ej, det er jo lækkert. Der er en her, der er på vej derovre nu. Og han er fuld iron, tror jeg. Så det kan også være, han er boo. Men lad os bare løbe over til grøn nu. Spørgsmålet er, om vi så skal prøve at køre the long game her. Hvis vi lige får kommer ind i midten og får nogle diamonds, det er måske det bedste. Hvis det er kun en fra gul tilbage nu. Ja, men hvis han er iron. Jamen det er lige meget, hvis vi flæsker dem. Altså i det her, der handler det bare om at kunne finde ud af at slå. Det handler ikke om at have godt armor. Men hvis han så kan finde ud af at slå, og vi også kan finde ud af at slå. Og det kan vi heller ikke. Det er nok endnu. Spis lige inden. Okay, personen flygt over til egen ø. Vi infiltrerer fjenden. Vi samler. Jeg hoppede ud over. Gjorde du det? Nej. Nej, det gjorde jeg. Fuck, det var en sjov joke, Andreas. Jeg grinte rigtig meget den sommer. Også den sommer. Alle sommer. Du er en sommer. Jeg er en sommer. Sommertal. Så skal vi lige over til Bromanetja ud. Han kommer ind nu, vent. Han kommer nu. Skub ham ud over, hvis du kan. Jeg er bare logget med her. Jeg er logget med. Oj, Kovat, back off. Okay, jeg kommer med. Fuck off. Kovat, fuck off. Han er boo! Skyd ham! Eller slå ham. Gør noget, Kovat. Jeg prøver, men jeg blev... Jeg er ude. Punch på buen. Yes, det er jeg glad for at høre. Jeg tror også, jeg bliver eliminuret nu. Ja, vi skulle nok lige have taget lidt mere med Rue. Jamen, det var fordi, at det var faktisk ikke meningen, jeg ville hoppe. Jeg faldt. Men da du så var hoppet, og jeg sagde, jeg var tilbage. Jeg panikkede voldsomt. Gør jeg sådan set stadig. Han har dig der. Han har dig. Oj! Crouch! Hej. Ja, det er lige meget. Vi tager et spil mere. Så er vi klar til en ny runde. Woohoo! Og vi spiller Medieval. Medieval. Nå ja, du tager altid den der, det er fint. Okay. Og så opgraderer den. Okay, og så går du over til den anden direkte, bare bang bang bang. Opgrader, siger jamen, jeg står lige her. Kova. Ja. Og så når man har fået 20 der, så løber man ind og opgraderer den anden. Ja, præcis. Og så ligger der lige nogen klar til mig derinde, så er der guf derinde, du. Jamen så løb. Ja, først når jeg lige... Ja, sådan der. Så har jeg ikke rigtigt.
Pinkaboo. Nej, driller bare. Drillerier. What? Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad du prøver at sige til mig. Men jeg sagde drillerier. Det ved jeg godt. Men jeg ved ikke lige, om du fangede drillerierne. Nej, overhovedet ikke. Purple har mistet deres æg. Purple regn. Jeg ved ikke, hvorfor jeg nogle gange fortæller det åbenlyse. Jeg ved det heller ikke. Der er Senior Vader er død. Orange nice. Æg er blevet destroyed af Paris Lingard. Okay, Andreas. Jeg er glad, fordi du guider mig igennem det eventyr. Jamen, jeg synes, du giver mig lidt, jeg giver dig lidt. Det er sådan, jeg er glad for at have dig ved min side, når vi atter begiver os ud på livets vej. Hvor jeg har et enkelt mål. Ja. Pokémoner, eller æggene, de smadrer skal. Vores vilje er stål. Den kan vi godt bruge. Vores shell er lavet af sandstone. Men vi vil ikke opgive, før vi får obsidian. Ej, nu dræbte du den. Lede over alt. Den har ikke været død det sidste kvarter eller noget. Nej. Jeg dræbte den. Obsidian. Obsidian. Prøv du lige at sige obsidian på samme måde igen. Obsidian. På samme måde igen. Okay. Jeg skulle lige høre, om stemmen den kunne holde til det. Det kan den godt. Den er godt kørende i dag. Siger du og siger, det kan du godt. Jamen, det kan jeg godt. Jeg tager en øksevich. Sandwich? Øksevich. Øksevicho. Da. Jeg har lige lukket os inden. Nice. Spis majs. Jeg bygger over. Lad os tage den der, fordi der er en vej ind i midt over ved gul, så hvis vi går over på dem der, så kan vi gå videre, så kan vi bare dang. Okay, du havde mig ved, lad os gå over til dem her, så jeg er sådan lidt ligeglad med hvorfor vi gør det. Vi gør det bare. Har du en pickaxe? Nej. Dum, jeg skal nok købe en. Jeg er nemlig... Jeg er lidt afventende. Jeg er rich bitch. Jeg tror ikke, de har set os. Det tror jeg heller ikke. Ham der, han gik crouchet rundt og kiggede på ægget. Han var lidt... Man kan ikke købe, pickaxe med sandstone. Kan man ikke det? Nej, det kan man ikke. Jeg prøvede at putte 40 stykker sandstone derind. Det duede ikke. Hvad er det, du prøver på, mate? Det er ham der, der er lægen. Nå, jo, men altså... Spørgsmålet er jo, om du får ham. Eller om jeg får ham, eller... Jeg får ham. Wow, han lægger. Han lægger. Jeg kan ikke ramme ham. Kan du ramme ham? Okay, hvorfor... Nå, ja, han er død. Hej. Ses. Måske. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke brød mig om ham. Jeg synes bare, han havde et grimt skin. Ja, han var sådan en karate kid, ikke? Men den onde. Jeg ved ikke, om der er en ond eller god. Er der det? Ja, det er der. Der er en ond. Jeg har aldrig set karate kid. Jeg kan bare ikke huske, hvad han hedder. Men så har du tydeligvis heller ikke set How I Met Your Mother. Jo, jeg har. For Barney, han tilbeder Karate Kids. Ja, jeg ved det godt. Det var også kun derfor, jeg sagde det. You little fucker. De har ikke set os. Har du spist mine sokker? Nej, jeg har ikke. Så har jeg heller ikke. Hvad? Det er jeg glad for. Jeg har en pickaxe, det der, hvis det er. Men det skal du ikke smage på. Gå væk! Jeg kunne ikke smadre ægget på grund af dig. Jamen, jeg mistede vores æg. Jamen, det var på grund af, at du gik ind foran mig. Hoppet lige direkte ned. Nå, men det er også lige meget. Hvad skal vi bruge et æg til, seriøst? Vi kan bare vende. Så længe vi har et æggeur, er der ingen kur. Jeg skal have noget mad. Du skal tage en lur. Det kunne jeg faktisk godt. Det må jeg ikke. Klokken er 3 om natten, så det må jeg ikke. Så kan jeg ikke sove i nat. Hvad? Spis far. Vent. Kom herover. Så kan vi snuppe pink. Kom. Nej, vi laver snigangreb. De må ikke se, at du ved, at de er her. De kan se dig, Kova. Hvem? Pink. De ved ikke, jeg er her. Du har ikke set dem endnu. Skal jeg gå ind til midten, så? Ja. Men så, jeg skal ikke være alene her. Her er nu. Kommer du med, så? Jeg er faldet ud. Faldt du ned? Nej, jeg lavede sjov igen. Det er bare ikke det sjoveste, du kunne sige. Oh, jeg magter ikke ham der. Han er en idiot. Jeg kan allerede ikke lide ham. Vent, nej, han miner os. Lad være med at mine os. Han bliver ved, Kova. Han kan tage dig ud. Han flygter, Kova. Byg over til ham, Kova. Han gemmer sig, Kova, og lader som om, at han ikke har set os. Nu, Kova, væk. Jeg tror godt, du kunne nå det, faktisk. Du laver bare sjov med mig, du gør. Nej, han var der sgu. Han er lige der. Vent, væk. Back off. Eller fuck off. Hvad laver de? Prøver de os? De kaster diamonds. Der er en, der... Han prøver nok på det. Vent, tilbage.
tilbage. De kommer over til den her ø, og hvis vi bliver fanget herude, så er det ikke så godt. Og jeg kan ikke slå ham, fordi jeg er på lag. Jeg er på vej tror, til dig. Jeg er død, ja. Og hvis ikke, så er jeg død. Så jeg flygter og spiser et æble. Jeg har dræbt den ene. Godt, Kobe. Bare flygt, jeg skal nok den komme over. Den anden er ikke efter dig. Men den anden... Jo, jo, vent, det er han. Han er nej, det er han ikke. Er han der? Vent, jo, der er en grøn mere. Nej, vent, var det grøn? Nej, det var han er der. Han er derinde, Kobe. Ja, kan gå over og tage grøn ud, hvis det er. Jamen, jeg køber lige nogle flere blokke, tænker jeg, det er måske en god idé lige at have lidt flere af. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der tænker langt, eller om det er bare dig, der... I grab my ankle and move my butt. What the, John? Er det grønt, det derovre? Ved siden af, eller hvad? Nej, det er lige en gang videre, men det er faktisk fint nok, de der har en vej ind i midt. Som vi kan bruge. Jeg håber ikke, der er nogen, der er buge. Det tror jeg ikke umiddelbart. Nej, det tror jeg ikke. Jeg har i hvert fald ikke oplevet det endnu. Nej, jeg ville i hvert fald blive overrasket, hvis der var nogen, der havde købt bu, uden at have købt bedre armor. Men det er så heller ikke det træk. Der kommer en grøn over til dig. Nu, tilbage. De er to, Kova. Du kan ikke klare det der. Jo, jeg kan. Jeg er en fucking mester til 1,9. Ja, nu tager okay. De den her ud, så kan vi bygge ind i midt. Nej, vi kan ikke. Jo, og så leger vi videre. Nej. Jamen, nu har de opgivet. Nå. Han kommer. Over til mig? Nej, til mig. Jeg skubber den bare ud over. Fint. Nå, men det var den, der ikke havde givet dem, ikke? Ja. Skal jeg komme ind til midten nu? Ja, du må gerne tage nogle blocks med, for jeg har ikke flere. Og der er et hop her, som du skal tage. Jeg kan også bygge det, kan jeg ikke? Jo, præcis. Vi skal have en vej tilbage nemlig, så du må meget gerne bygge det. Og bygge den sådan, så... Ja, ikke sådan, så man skal pille op, men sådan, så man kan komme tilbage, for jeg har ikke nogen. Hvis du laver et eller andet, så er vi fanget hen igen. Og det har vi prøvet. Det er ikke sjovt. Hvad snakker du dog om? Jeg har aldrig prøvet. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at lukke os selv inden. Nej, aldrig. Aldrig. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Men der kommer en nu her. Men det er ham den dårlige af dem. Åh, ham kan jeg ikke lide. Nå, jeg tager den anden vej. Vent, hvad laver jeg? Jeg skal ikke herud. Vent, har vi nok? Vi kan tænde en diamond generator måske. Ja, jeg har 6 diamonds. Jeg har også 6. Han er herude igen. Jeg har en easy peasy vej over til midt, hvis det er. Og hvis du bare tager den vej, så tager den anden vej. Så har han ikke nogen sted at gå. Eller, så kan han gå udenom. Wow, der hoppede jeg, så hvis han havde slået mig der, så kunne det godt være, at jeg havde fået lidt knockback der. Løber han over til sig selv nu? Der er bue. Har de bue nu? Der bliver skudt med bue. Jeg tror, det er pink, der skyder over hele vejen. Ja, det er pink, der skyder hele vejen over. Hvad sker der for, at de også bare har meldt sig totalt ud af spillet? Pink? Ja. Du kan godt komme over på pink, hvis du bare lige... Nej, men det er ikke så meget det. Altså, det er os, der ligesom prøver på noget, mens de bare sådan... Ja, tager du lige den anden udgang? Han er herom. Hvad for en anden udgang er den? Jeg synes, jeg så en, men det kan godt være, det ikke... Fuck. Her, han troller bare rundt. Han er herovre. Han er rundt om hjørnet. Jeg tør ikke at kigge. Han står der. Sådan der. Easy. Jeg har nogle diamonds nu, men jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre, fordi pink, de kan bare skyde os ned, hvis vi er på. Jamen, spørgsmålet er, hvor de er henne. De er derovre. Hvor? Over på Sort Sø nu. Så hvis der vi løber denne her vej over måske, altså, jeg ved ikke, om begge to fra pink er løbet. Nej, pink er derovre. Den ene pink er derovre, det er ham, der har buen, tror jeg. På rød? Pink? Vi er rød. Ja, på rød. Eller nej, hvor? På gul. Jamen, så lad os løbe over til rød den her vej, Andreas. Er der en vej over til os? Ja, sådan halvt. Nå ja, jamen pas på, ja, okay, skal jeg lige holde vagt imens? Måske, vent lige. Jeg er løbet. Ja. Oj, der er blevet skudt efter dig. Gør det? Ellers så var det bare mig, der ser noget. Jeg tror bare, jeg så syner. Det var mig, ja, det var fordi, jeg bevægede den hurtigt, så på grund af taget, det var bygget på den måde, så lignede det lidt. Ja, super. Jeg ved ikke om, jo, de er i fight derovre på sort, så hvis vi kan gå over til pink ud nu. Ja, så har grøn en kæmpe fordel. Ja, så er vi da en tættere på at vinde. Det er jo det. Så vi er ikke til dig i hvert fald, ikke? Du skal bare passe på, hvis der er en pink dør, så er du på skideren. Nej, fordi vi er på rød. Ja, men... Det er så, vores ø. Jamen, de kan nappe os. Så det må de ikke. Nå ja, vi skal vi lige... Ja, skal vi lige... Nej, vi skal bare over på deres ø og dræbe. Har du en pickaxe? Ja, jeg har en pickaxe. Jeg har også ham. Ich bin haben. Og en berliner schnitzel. Jeg tænker, jeg løber direkte tilbage efter. Jeg dræber bare deres æg, og så er tilbage. Jeg er på den her vej nu. Dumme, vi skal tilbage alligevel. Nej, eller? Vi kan lige så godt blive her. Hvorfor? Nå, hvis de, når de dør, jamen, så vi har får vi... Ikke. Når de dør, så spawner de ikke igen. Nå nej. Men dumt. Man kan sige...
det giver jo ikke også nogen fordel, at nej, vi er det giver heller ikke, nej, præcis, det giver heller ikke nogen mening for dem at løbe tilbage, kan man sige, så. Nej, men jeg tænker umiddelbart, at det ikke kan betale sig for os at købe eller opgradere eller tænde en Diamond Generator. Det tror jeg heller ikke. Det blev jeg i hvert fald enig med mig selv om. Det ved jeg ikke, om du kan se. Jeg ved ikke, om jeg skal købe den dårligste bue, man kan. Skal det? Jo, det kunne du faktisk godt, tænker jeg. Og så bare en masse pil. Ja, det ville ikke være dumt. Sådan der. Og så har han buen noget. Åh, han er elimineret nu. Så lad os løbe over til rød, fordi så kommer vi over på vores egen ø, og så har vi en vej ind til midt. Og så kan vi angribe den den vej igennem. Ja. Jeg køber bare lige hurtigt. Øj. De er begge to elimineret nu, så det er også mod grøn. Øj, det er en god titel. Også mod grøn. Ja. Vi kan bare ikke lide øko. Nå, lad os løbe ind i midten, eller hvad siger du? Jo, lad os bare gøre det. Og så lad os kigge på det, når vi kommer derind. Vent, jeg skal lige hurtigt købe nogle blocks. Okay, men jeg har en stack, hvis det er. Jamen, de kan lige så godt bare beholde den. Jeg kan lige så godt. Jeg skal også lige købe noget mere mad. Eller ikke, at jeg mangler, men... Måske nogle golden apples ville være smart. Jeg har kun to golden apples og... Præcis, jeg har 8 nu. Giver du 2? Ja, jeg skal nok give. For jeg har ikke mere guld, jeg køber pil. Hvis jeg giver 2, giver du så gear? Jeg er bag dig. Okay, ja. Danke schön. Nu bliver jeg ikke skudt ud eller noget, vel? De er ikke jeg tror ikke, de har bue. Jeg var i hvert fald ikke af den overbevisning, at de har bue. Jeg tror heller ikke, de har booty. Men det har du. Ja. Og de er derovre, og grøn er der. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Nej, men er det ikke? Jo, de er derovre. Men ja, de er også bue, de har bue. Har de det? Ja. Han har lige haft sin bue for ham. Hvis jeg løber på den nu og løber over på sort. Altså, han rammer ikke mig på den vej der. Jeg kan godt komme derover. Men skal vi så ikke gøre det? Jo. Sig lige, om han skyder efter mig. Han skyder. Han ramte ikke. Fint. Og... De har vist... det er ja, ja, jeg skal nok stå her og tage hitsene. Så skal jeg nok sige, hvis de rammer dig. Ja, jeg tager bare hits. De har skyder efter dig. Bare løb lige ved. Åh! De ramte mig. Hvis de har ramt dig på alt, hvilket som helst andet tidspunkt, så har du været ude. Ja, jeg ved ikke rigtigt, om det kan om det er dumt, at jeg købte den der bue uden noget power, eller om jeg skulle have købt en med power. Men de har ham der, han er bare fuldstændig ligeglad. Men se navs. Ja, han er fuldstændig ligeglad, mand. Ja, han skal ikke væk i hvert fald, du må gerne lige skyde ham ud. Jeg tror, nej, han kommer der, han kommer tilbage. Bare skyde ham ud, ja. Han er en idiot, han prøver at lukke os ud. Jamen, det er der ikke rigtig den store idé i at gøre, eller nej. At kunne møde ham i hvert fald. Det er der ikke. Vent, vi laver den bred. Vi laver monster building taktikken. Jeg ved ikke, om det ligefrem er en velkendt taktik. Pas på, han har fuld udsigt til os nu. Jeg køber lige nogle flere blokke, tænker jeg. Godt. Men den der anden, de har ikke engang tændt deres anden iron generator, de har sikkert ikke engang opgraderet den her. Nej, jeg skal lige gøre det. Jeg gør lige det. Jeg tror ikke, jeg ved ikke, hvor meget mere vi får brug for iron. Det skal kun være til det her, så. Ja, til at købe blokke. Sig til, hvis de kommer, fordi så der løber der kommer en. Er det ham, der sender års igen? Ja. Hvem er han døde, Gjørn, ikke? Nej, men nu... Jo, men de er jo stadig deres ikke. Nå, så TNT, eller hvad? Han er i hvert fald i hver gang med smadret. Jeg ved ikke, hvad mener du med TNT? Om han TNT'ede vores vej. Nej. Dog ikke. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, kan man ikke løbe bagom her, så kan jeg komme ind på... Men, jo, det kan jeg. Så kan jeg gå den anden vej rundt, så kan vi angribe fra 2 flanker. Det lyder som en god idé. Ja, det tror jeg også. Det var rigtig dumt, at han blev så navs, det andet bue. Nej, han havde jo, den ene gang havde ikke den sidste her, men den ene gang, da han bare... Der, hvor han rushede os, og så gik ud, hvor jeg sagde, at det ville være dumt at gå efter ham. Okay, det er sådan lidt creepy, det der. Blokken, den ser ud til at break undervejs, men det er nok, fordi han ligesom var ved at break den, da det var, jeg dræbte ham. Ah, ham der den gode er der. Ham den gode er der. Kan du klare? Du kan godt klare det. Du har gear jo. Krubbe? Ja. Overlever du? Det regner jeg med. Det er stærkt overbevist om. Jeg faldt ned. Har du gjort det? Nej, jeg er ligesom dig nu. Du siger også altid sådan noget, det lort. Okay. Mit problem er bare, at for at komme over på lilla... Ja, så skal du bygge en vej fra orange. Men de ved ikke, du er der, så det kan du godt gøre. Ja, for... Ja, jeg bygger den også bare bagom deres, eller jeg bygger den også bare bagom, sådan, så de ikke kan ramme mig, hvis den lige skulle være. Så skulle de gå derover i hvert fald. Fuck, det klør min albu klør, Kobe. Det er jeg ked af. Det er jeg ked af at høre. Har du styr på dem begge to? Bare sådan, så jeg ikke lige får en pil i hovedet. De er vist begge to på mig. Vist?
Jamen det er de. Altså der er ikke nogen der prøver på noget. Okay, godt nok. For vist, det kan jeg ikke bruge. Det er noget man gør i syd. Det ved jeg ikke noget om. De står og kigger hinanden dybt i øjnene lige nu og prøver at dele deres ansigter. Jeg ved ikke lige hvorfor de prøver at dele deres ansigter. Okay, men du skal i hvert fald bare holde dem fuldstændig under kontrol. Jeg tror de har øje for dig nu, de er på vej over mod dig. Er de? Ja, de er ved at fjerne den der bro. Er de det? Mm. Ej, nogle cons, hvordan kunne de se det? Det ved jeg ikke. Altså, jeg crouchede jo ikke hele vejen, det vil jeg da ikke sige, men... Altså, jeg vil sige, at ham der er godt gearet, han har kun et svær og læder armor, så det er ikke fordi, han er godt gearet. Nej, men han har bare en boost, og det holder os hen. Det er rigtigt. Jo. Mand. Bare man kunne bygge nedad. Hvordan kan jeg komme under øen uden at falde ned? Kan man... Du røg ud? Nej, jeg gjorde ikke. Nå, det var ham, der røg ud. Jeg ved ikke, skal jeg tage chancen at prøve at bygge over? Det skal bare times, ikke? Jeg tror muligvis godt, jeg kan løbe over på deres ø lige om snart, og så tage dem ud. Ej, det er pisse irriterende. Skal jeg tage chancen? Nej, vent lige lidt. Det er pisse irriterende, at de skulle tage den der ud. Jeg er lidt i vanskeligheder, tænker jeg. Eller det er jeg ikke. Jeg kan bare bygge bagom. Wow, vent. Hold, du siger lige så snart, at Boomanden han ikke kigger på dig mere, ikke? Så løber jeg hjem af. Kova? Vi har mistet forbindelsen til Kovatis. Shit, mand. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her med forbindelsen. Der er nogle tekniske problemer, tror jeg. Eller hvad? Kovatis går til den i hvert fald. Der er ikke noget der. No chill, Bill. Okay, fint. Men hvis de så har øje på ham, så prøver jeg der bare. Nej, det gør jeg så ikke. Okay. Ham der, han kigger på mig nu. Kan du høre mig? Nu kan jeg høre dig. Hvor har du været henne? Ja, jeg har været her lige. Jeg ved ikke, hvad der skete. Men de har obsidianeret deres æg. Har de det? Det er helt overbevist om. Okay, men de har ikke, hvad hedder det? Og de har iron armor på lager. Har de det? Tag det? Nej, de har taget det. Nå. Ham der Senaus, der ikke har haft noget gear hele tiden, han har lige pludselig fuld iron. Eller to stykker. Nej, det er lidt cocky. Men han kan ikke finde ud af PvP. Men han har vel heller ikke noget PvP med, har han det? Han har en guldøkse. Det burde gøre noget skade, men jeg tager bare din vej nu. Jeg har dræbt ham. Godt, så han har mistet det igen. Godt, men så har vi dem jo. Så skal jeg bare lige, ja. jeg skal bare lige have et stykke guld mere. Ikke... Løb tilbage. Jamen, jeg vil bare ikke miste min position på den her ø. Nej, men vil du hellere dø? Ja. Do it for the vine. Jeg bliver nødt til at få et stykke guld mere, så jeg kan få en pickaxe, der kan bruges. Jeg har dem alligevel, altså. De kan ikke gøre noget mod mig, fordi jeg... En fucking kogt bastard. Wow. Skal jeg lige spare op til den bedste? Nej, bare køb. Jeg skal bare, så kan du holde mig derovre. For også holde hinanden. Jeg har ikke nogen økse mere. Okay, så du skal bare løbe tilbage, tænker jeg. Nej. Jo, fordi det gør ikke noget, hvis du mister den nu, fordi de har ikke nogen bue. Vent lige, hvis du kan holde den ud i 5 sekunder, det er måske lige lidt mere. Hvis jeg lige kan finde den. Jeg har ikke nogen økse nu. Men jeg har stadig en pickaxe. Sådan der, der dræbte jeg ham igen. Med en pickaxe. Jeg har en efficiency 1, så hvis du kan mure mig inden, så er jeg på. Det kan jeg godt. Jeg skal passe på nu, for jeg har ikke noget mad. Okay, og ham der, han går efter mig nu. Ej, og han tager mig ud nu. Han prøver. Han nej, han prøvede. Upsi, der var jeg ved at hoppe ud over. Fint, Kove, hvis du holder mig nu. Men jeg kan ikke, jeg skal lige have noget mad. Hvor er han henne? Jeg bliver nødt til at løbe ind og købe mad. Jeg bliver nødt til at løbe ind og købe mad. Jeg har kun et HP. Det er fint. Vent, han kommer ind efter dig. Jeg kan godt tage ham. Jeg er død. Døde du? Mm. Jeg skal nok leve videre for dig i din ånd. Jamen, nu har jeg, vil jeg sige, nu har jeg holdt dem ud så længe, så nu må du godt lige tage dem. Du skal ikke løbe derom. Men det har jeg lidt fundet af. Men prøv oppefra. Nej, det ved jeg ikke. Det kan jeg heller ikke jo. Nej, jeg vil så sige, at det burde ikke være en umulig opgave at tage dem ud. Sådan der.
Om det er, han har kun lidt bedre. De har slet ikke dækket til på den ej, side. Ej, Kova for helvede! Jeg havde kun lige nået at se det Obsidian. Jeg havde ikke nået at se vi mere. Vi vinder, Kova! Oh. Gør vi det? Er du nu sikker på det? Nej, jeg tror ikke at sige noget nu. Især fordi, hvis ham han bare kommer på Edge, og så slår mig ud, ikke? Nej, pas på. Nej, det der, det skal du ikke. Eller om. Okay. Jeg ved ikke, hvad han prøver på nu. Åh, nej. Han er smart. Nej, han er ej. Han er fucking kedelig. Ja, men det er da meget smart. Amen. Han kommer. Gør han? Han prøver. Fuck, så kan han bare stå der hele dagen. Jamen altså, hvad er det der for noget? Men hans pickaxe løber tør snart, fordi det er guld. Ja, jeg lader ham bare mine. Er det ikke, hvad det gør? Jo. Han prøver noget nyt nu. Lige så snart han miner en af dem der, så er jeg der. Jamen, det er da en voldsom kedelig måde at spille på. Han ved jo godt, han er tabt. Men det er jo så den her, det er den eneste måde, han kan vinde på. Det er rigtigt. Så. Og det værste er, at han har faktisk fordelen her. Det ved jeg ikke rigtigt, om han har. Lidt, men kan jeg tage meget. Den her, uden han tager den, tror du? Det kunne jeg godt. Jeg kan også tage den her. Pas på, han hopper. Han hopper ned, falder ned. Jeg hopper efter ham. Hey, tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis jeg kunne lide den, smid et like. Også meget gerne en kommentar, og så ses vi næste gang. Hej. Hej.